Hej til YouTube. Sportech her fra Sifax Sportech Gaming. Jeg vil gå i og overraske Anton Sifax med en vlog, en lille vlog. Den er han ikke lige klar på. Han troede det var lidt senere, men nu gør vi det sgu. Han sidder vist og redigerer nogle film lige nu, men lad os se. Så er der vlog. Er vi i gang med vlog nu? Mm. Ja. Sidder du og redigerer? Okay. Det er om. Eller har du fået travlt med at redigere, eller hvad? Nej, men det var bare lige fordi, jeg skulle bare lige se de video. Hav. Mega meget stof, altså jeg vil tro. Jeg har lige været ude og hente, eller se. Vi tager et shoutout her på vores kanal, ikke? Jeg har lige været ude og se det der HDMI-stik. Ja. Men jeg tror ikke, det passer. Lækkert. Nå. Lækkert, siger du så. Så. Alene i aften har vi uploadet her. Og der er flere på vej. Vi skal faktisk i gang med at uploade nu. Det var jeg lige i gang med, men jeps. Nu skal jeg lige se, altså nu når vi er i gang med vlog, hvis du skal holde, må jeg ikke holde kameraet? Jo, så kan du lige filme mig. Ja. Ja, den er forkert. Ja, den er forkert. Sådan der. Vores setup. Vi har rundet 5.000 stop. Lille Lille setup, og her sidder vi. Kig. Kæmpe plads. Altså, lækker plads. God. Altså, I kan se, vi har lige optaget episode 3. Vi har lige optaget episode 3 af vores Minecraft, halløj. Og som I kan se med mig, jeg er bare død totalt. Skal vi vise huset? Ej, det overgår vi ikke vel. Vi er gå uden for at vise haven. Ja, det kan vi i hvert fald ikke gøre. Den her vlog, den skal nok... Den var lige lidt tid. Men jeg viser jer det her. Xbox, Playstation 3, nogle spil, HDMI-stik, printer. De der oplader, de er pissegode. Ja. Og kamera. Og det er så der, hvor magien sker, hvor det hele sker. Det er et handicam. Og så vil jeg gerne lige have lov til at sige, at tak for 99 visninger på en aften. Det er sindssygt. Det er helt sindssygt. Vi har... Og på... Og kig på de der to videoer, der havde vi allerede 81 subscribe. Da jeg kom her, der havde vi ikke engang 70 visninger. Nej. Så det er jo helt vildt, at vi allerede er oppe på de 100 visninger. Nu går vi lige ud. Hvor satan er varmt. Prøv at se, det bare helt lyst. Okay. Det som I ikke ved, eller forhåbentlig måske ikke ved, det er at klokken... Prøv lige at vente. Det er forhåbentlig måske ikke ved, at klokken den er 5... Nå, det var bare duk. At klokken den er 5 om morgenen, og vi har ikke sovet endnu, og vi har tænkt os at sove, men ikke endnu. Først i morgen. Hvis vi lige... Det er ikke engang et døgn endnu. Ikke engang et døgn endnu. Men jeg var så ikke lige forberedt på, at vi skulle lave vlog, men det kom lidt som et chok. Så kan vi lige så godt sige tak for alle de videovisninger, vi har fået. Så der var lige 94 allerede. På en nat. Natter, altså på hvad er det, halv time eller sådan noget. Det er helt vildt. Det grøs ikke, det er ufatteligt. Jeg troede faktisk slet ikke, der var så mange. Det er som at få subs, mand. Det er det. Ja, det er dejligt. Som at have sex. Nu vil vi lige få strukket benene lidt her klokken 5 fucking om morgenen, og jeg er ved at dø, mand. Og jeg har stadig den der sukkersmag i munden, gå væk. I munden er alt muligt, popcorn og alt muligt. Nå, men, og så vil vi prøve at gå i seng, se om vi kan komme i seng, gå væk.
Ej. Ja, vi vil gerne i seng. Ja, og så vil vi prøve at se, om vi kan komme til at sove et sted i morgen. Eller det er jo i dag i morgen. Okay, fatter Det er jo mandag. klokken 8 eller sådan noget, så lægger vi os til at sove. Vi uploader i hvert fald en masse videoer, flere. Så bare kom med dem. Kom at me, bros. Skriv så mange spørgsmål, I har. Og det var alt her fra Sifax Gaming. Og Sportake. Vi ses. Grøsik, mand.